Hejse. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi sliber et betongulv, der er nystøbt. Det er jo lidt rå i toppen, sådan en gulv, der er nystøbt, og det skal helst være glat, så tømreren de kan lægge deres trægulv ovenpå, og der kan ligne klinker på og sådan noget. Så derfor så sliver vi lige gulvet. Vi sliver lige topperen af, så det er jævnt. Det vil jeg vise jer i dag. Sådan her ser et gulv ud, der er støbt og ikke gjort noget ved. Det er lidt ruflort i overfladen. Sådan nogle små sten, der er stridt op hist og pist. Og det skal gerne være rimelig glat, når man er færdig. Til det, så har vi sådan en HTC-sliber, som vi bruger til at slibe gulvene glat med. Så er topperen sleven af og klar til, at tømreren kan fortsætte med at lægge deres trægulv. Del og like, hvis du vil se flere byggevideoer fra mig.